lidt musik, og det gør, som vi bare gør, når vi er færdige, så kan man komme op og være med. MC har fået lov til at være med her i første sæt. Og hvis han spiller for højt, så siger jeg bare til, ellers så gør jeg det. Så vi skal spille et instrumentalnummer, der hedder House Party. Klar? 1, 2, 3.